Velkommen, er det mand, det og Freja, hun er på vej i vuggestue. Vi er på vej til vuggestue lige nu. Vi har en rimelig turbulent start på dagen i bussen der. Bussen der, det, jeg ved ikke rigtig om ham busser, for han ikke kunne finde ud af, hvad der var bremser og speeder. For jeg synes mere, han bremsede på bremsen rimelig hårdt end speederen. Nu går vi i vuggestuen, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så har jeg lige fået handlet lidt forsyninger ind. Jeg kan ikke snakke lige nu. Jeg har fået handlet lidt forsyninger ind, så at jeg lige kan komme hjem og redigere nu. Hvor var det klokken 1, tror jeg. Vi har aftalt, der kommer Rasmus og Christian, og så skal vi ud og lave en video. Nu skal jeg bare have noget Monster for alle pengene, fordi jeg kom i seng klokken 2 i nat. Og vågne klokken 7 her, eller Freja vågne klokken 7. Det var meget heldigt, fordi det der jeg plejer at stå op. Det var rimelig heldigt, at hun lige havde den rytme der, eller så tror jeg, skulle vi have sovet for længe. Lad os komme hjem og redigere den. Der er min bus, den når jeg aldrig. For helvede, det råber jeg ikke, mand. Min telefon er gået på grund af det fucking kulde, mand. Det river bare strømmen ud af batterierne. Mit kamera her, lad os næsten ikke mere strøm på. Jeg var heldigvis, så fandt jeg min powerbank her forleden. Jeg brugte det sygt meget, da jeg var udspillet af Pokémon, dengang jeg var populær. Den fandt jeg lige her forleden, inde på værelset, for jeg ledte efter min kortlæser. Så nu vil jeg lade mobil op, og så sidder jeg vende på bussen, når den nåede at køre lige før. Det vil jeg lige drikke en lille Monster på vejen. Åh, for fuck, man. Jeg er stadig ikke færdig med at redigere, men nu er de der bøsrøv, de er her. Ja, det er du bare gået ind. Jeg så bare det kamera stikke op, så tænkte jeg, når du står nok lige og skal til at lukke mig op alligevel. Hej. Kom ind. Jeg har set dig. Jeg kan godt høre dig, mand. Ja. Så har jeg fået redigeret den vidt. Hvad er det overhovedet, vi skal? Jeg ved det ikke. Det er dig, der har sagt, at vi skulle mødes. Jeg ved det ikke, for helvede det. Vi sætter os ind i bilen, sætter kameraer på, og så ser vi, hvad der sker. Nå, det er sådan en rigtig impulsvidt, hva'? Ja. Impulsivt. Kan jeg ikke lige få jer til, det er bare fordi jeg skal lave clickbait, så bare lige, kan jeg ikke lige få jer til at stå og smile. Vi kan også slås. Kan ikke, nej, bare lige stå tættere på hinanden. Skal vi smile rigtigt? Ja. Det ved jeg ikke med at smile. Fryser I eller hvad? I sidder og ryster altså? Ja, men det er lidt, vi er bare lidt nervøs for, vi er bare lidt nervøs for at med en Rasmus Brohave-video. Ja, lad os, det er alligevel noget, for mange visninger, sådan noget rundt, du kan blive nervøs. Nu holder vi lige ned under IKEA, når vi lige har optaget lidt. Ja, fanden er jeg. Er det grineren, eller hvad? Ja, ja. Vi er bare ikke med lige. Men nu skal vi lige ind på drive-in på Mac'en. Lige filme det. Så har vi optaget Rotmuses vidt. Jeg ved ikke, om det er blevet godt. Jeg tror, det er blevet lort. Ja. Så kommer, den kommer aldrig op på din kanal, eller hvad? Second. Fordi det er så lort? Ja. Det er det, man ved, når Rasmus han har lavet noget, han synes er lort, så kommer det op på hans second kanal. Fordi han ikke overgår at smide uge. Jeg overgår det da godt. Jeg gider bare ikke. Ikke? Det er da godt, Christian. Ja, det synes jeg. Hvad sagde du? Jeg tror, jeg. Det synes jeg. Ja, ja. Jeg skulle da godt. Nå, hvad her det? Vi kunne lige så godt lige bruge 10 nu, når vi var færdige. Jeg skal lige nå finde noget til Freja herinde i Toys R Us. Skal vi rette ind lige og drengerøv syge i Toys R Us? Det ser fandme nøjeren ud, det der. Det ser fandme alt for unaturligt ud. Ja, der er et menneske der. Hvad med den der? Kan du være Mario? Jeg vil godt prøve det. Hvad er det fræk? Han ligner dig, Rasmus. Skal jeg smage dig? Ja, det ligner ham fra den der... Kan du have noget flæk? Det er den her, jeg skulle have til hende. Nå, en bamse. Han ser bare lidt nøjere nu. Skal vi ikke købe stik? Hvorfor er det, han ser nøjere nu? Han har røget rigtig meget has. Hvad siger du? Han siger det også. Er det ikke...
Det er DR. Ej, for helvede, din licenspenge går til. Og for helvede, så. Du sagde nej, ikke også? Jo. Yes. Ja, jo nej. Jo nej. Så man fandme drenge, hva'? Fucking glemmer sig selv. Der har købt kæmpe Lego. Cringe. Nej! Ja. Det er sådan et rigtig fint bord og alt muligt indeni. Ja, ja, der er det helt. Er der bord, så du ved? Der er bord indeni. Indeni bussen? Ja. Der er ikke en H&M. Jo, der er en H&M. Nej, der er ikke en H&M. Jo, der er ikke en H&M. Der er en H&M lige der. Ja, lige præcis. Kæft, du er også. Hvor er vi henne nu? Vi er der. Så skal vi derop og derned. Nå, ja, det er sgu da derovre, den ligger. Ja, det er ret nok, der er en H&M. Er klar. Sådan der. Er klar? Sådan der. Jeg har jo også en YouTube-kanal. Åh, du skal have den. Sælger altså til at gå og filme hjemme? Nej, men vi tager bare billeder med hinanden. Må I ikke? Må vi ikke tage billeder? Nej, må ikke. Ja, billeder må I, men ja. Må I ikke filme. Nej, men det er jo billeder, jeg tager. Ja. Der er mange i et sekund. Jeg tager bare mange billeder i sekundet, jo. Ja, ja. Det er bare timelapse. Undskyld, så vil jeg tage et billede? Ja, selvfølgelig. Hvad er det der, som du har været med? Du er aldrig rapper. Hvad er klæder den mig? Ja, det synes jeg. Den er rigtig lækker til. Skal jeg købe den, eller? Og særligt dum, hvis jeg så tunden på. Du ser også dum nok ud i forvejen nu. Skulle du ikke godt have de der Calcani-bukser der? Hvorfor nogen? Jeg ved ikke, om de har dem. Jeg skal sgu ikke have nogle Calcani-bukser. Har I dem? Nej, desværre. Jeg kan huske, jeg har købt nogen herinde engang. Har du det? Ja, jeg tror, det er et par år siden. Ja. Fik du købt noget tøj? Ja, jeg gjorde. Jeg fik lige en t-shirt. Ikke nogen Calcani-bukser? Nej. Okay, det vil ellers klæde dig. Nå, men jeg vil hente Freja. Okay. Så må I hygge jer. Og hele tiden den her med. Jeg gider ikke have den her lort. Nej, du forholder den bare. Vi ses. Jeg gider ikke. Der er også med godt. Hallo, rundt bag. Hvad gør jeg? Vi kan tage bussen sammen. Vi kan tage bussen sammen. Kan man det? Ja, jeg kan bare bippe dig. Jeg gider sgu ikke have dine klamme burger. Du lagde selv ud for det. Vi skal også sende penge fra det. Nej, det var to til videoen. Næste stop er. Åh. Det synes jeg, det finder vandet. Du må have en rigtig god dag. Tak skal du have. Så er vi kommet af bussen. Christian han fulgtes lige med os. Han skulle ind i byen, så han tog op bussen sammen som os. For han ville lige ud af, at det var nemmest. Så han hoppede lige af, og så kørte vi videre. Nu skal vi lige hjem, og så... Ja, så laver jeg lige en opdatering der. Nu har vi været... Eller Freja har lige været i bad. Jeg smutter i bad, når hun er blevet puttet en gang, og jeg har fået redigeret. Fordi det trænger jeg altså til. Jeg er lidt... Et klammerho. Hun har været i bad, og nu skal der lige gå 20 minutters tid med leg, og så kan hun komme i seng, så hun er allerede godt træt. Så skal jeg lave madpakke og sådan noget. Men jeg skal i hvert fald først og fremmest få redigeret, men det finder vi ud af. Nu skal vi lige lege, og så putter jeg Freja, og så vender jeg tilbage til jer. Hold kæft, mand. Jeg er lige vågnet. Igen faldt jeg i søvn, da jeg skulle putte Freja. Hun falder i søvn, og så tænker jeg, så kan jeg lige ligge lidt, så hun ikke vågner, og så falder jeg stille i søvn. Så fucking dumt. Men klokken den er 9 lige nu. 2:09, og jeg sidder lige og redigerer, ligesom man til at redigere, og jeg fik lige mit værste, sådan man kan få som daily vlog. Og jeg skide buksen, det var, jeg tænder mit kamera, ikke? Og så står der bare, at der er sket en fejl på kortet, og jeg skal gendanne det hele. Og jeg når bare lige at trykke på optag-knappen, som op betyder OK. Og jeg kigger bare og tænker bare, den er med gendanne. Så slukker jeg bare, tog hurtigt kortet ud, satte den i computeren, og jeg... Det ligner ikke, at den har fået slettet nogle filer, og jeg håber virkelig ikke, den har... Jeg skal redigere vloggen her, lige så ser jeg det der, og hvis den har... Bare det, boy, man, det er det fucking værste, sådan nogle fejl på kortene der. Men jeg tror, jeg er nået at redde det. Det håber jeg i hvert fald. Hold kæft, man, det er bare, det er bare som om ens hjerte forsvinder bare. Der er ikke noget, der, altså, du ved, bare ned i maven, og så bare, shit, man, det er et chok, man kan få. Men jeg skal lige sidde lige og vågne stille og roligt, og redigere lige, og så vågne jeg stille og roligt, skal jeg spørge, om jeg skal have muligt snakke lidt igen. Og hvad hedder det, nu er jeg redigeret. Den første video, jeg vil redigere ind med, men imens den er lige ved at eksportere ud her. Ja, det er ude, det der ved at komme ud. Ja. Så vil jeg lige hoppe ind og lave Frejas madpakke, så I kan tænke på den. Ja. Så, drenge og piger, så har jeg redigeret vloggen. Eller, jeg har ikke redigeret vloggen. Jeg har redigeret Benjamins video der. Nu er den ene til i morgen på vej ud, for jeg skal til København i morgen til møde. Jeg kom lige i tanke om, jeg kan ikke vise jer den ting, jeg købte i tøj, så også til mig selv. Jeg købte noget legetøj til Freja, sådan en bamse, man kan gemme. Den var hun ikke lige vild med lige nu, men det kan være, vi kommer til at lege med den senere. Og så købte jeg den her til mig selv. Den her, jeg ved ikke, om I kan se den. Det jeg ikke lige havde tænkt over, det er, at jeg skal bygge den selv jo. Og det kommer nok til at tage noget tid. Der står ikke, hvor lang tid de estimerer, men der står ekspert der. Det tænker jeg betyder, at det tager noget tid at bygge, nu når man ikke er ekspert. Over 1000 brikker, så den skal nok blive fed, når den en dag bliver bygget. Men
Jeg havde ikke lige tænkt over, at man skulle selvfølgelig have tid til det. Nu må jeg bygge en dag, når jeg har tid til det. Jeg tror egentlig bare, at vi slutter vloggen her for i dag, for jeg skal til at redigere den nu. Klokken den er 10 minutter over 2 om natten. Jeg kommer igen i seng rigtig sent og skal op klokken 7. Så må jeg huske at sætte min alarm den her gang her, så det ikke er Freja, der skal væk også. Lige så snart jeg afleverer Freja i morgen i vuggestuen, så skal jeg til København til møde. Så det kan I glæde jer til at følge med i. Jeg synes bare, vi skal sige, at vloggen er over for i dag. Jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen igen til en ny dag tidligt. Shit, mand. Tak fordi I så med. Hej hej.